så blev det lørdag. Jeg er ude på bjergtur igen, ligesom sidste lørdag. Hvor i dag, så skal jeg på det her bjerg, som der er 1800 meter. Så jeg går lidt op i grader. Sidst var det 1400 meter. Men jeg cykler så også op til 1200 meter. Hold kæft, mand. Det er bare bakker og bakker. Det er det, man kan se hen, hvor jeg kommer fra. Det går bare lodret op. Nu er jeg snart der, hvor jeg skal, hvor min basecamp for at gå er. Og det begynder at blive virkelig, det begynder sgu at blive virkelig smukt heroppe. Så er vi ved parkeringspladsen, hvor er cykelparkeringen henne. Nu har jeg gået i en halvanden time, og der er 55 minutter tilbage. Så det passer faktisk meget godt med de 2,5 timer, der stod. Det skal nok gå. Det er ikke så meget stigning mere. Nu er det mere bare gå det flade stykke her. Hold kæft, det er flot, mand. Det er helt crazy. Det er jo det er livet for Ringens Herre, det her. Der kom jeg fra. Lige ved siden af søen. Det tog 2,5 timer at gå. Og jeg regnede ud, at jeg gik cirka 3 km i timen, hvilket ikke er særlig stærkt. Men det kunne jeg sgu ikke gøre hurtigere. Kæft, det var stærkt. Men det var det sgu lige der.
her, inden jeg kom ned igen. Det tog en times tid. 5 km nedad. Der er 10 km i alt. Og så har jeg cyklet 40 km, når jeg kom hjem. Så en god, produktiv dag. Jeg vil gøre alt for en cola lige nu. En dejlig kold cola. Der var faktisk en lille restaurant på toppen af bjerget, men jeg har selvfølgelig ikke nogen kontanter med, og de tog ikke kort. Så nu er jeg virkelig tørstig. Så jeg glæder mig til at få min præmie, når jeg kommer hjem. Jeg tror, jeg køber 2 dejlige kolde cola. Skal de bare bælles.